Hej, jeg hedder Morten, og det er mig, der er cykelkokken. Jeg laver mad, hvor jeg vil, og det er derfor, der er jul under mit køkken. Jeg elsker at lave mad af årstidens friske råvarer samt skånsomt fanget fisk, for det er kun det bedste, jeg vil servere for mine gæster. Og cyklen kan for eksempel bringe os tæt på Københavns urbane og maritime haver. I kan tage med. Det er de unikke omgivelser, det er duften af mad og friheden i pedalerne, som jeg mener gør en madoplevelse med cykelkokken til noget helt særligt.